Hej med dig, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen Noget Jævn hos Bagenørden. I dag i mit lille sommerhusstudie, der har jeg lige været ude og finde en ting til dig i vores lille spisekammer i sommerhuset. Og hvad er mon det? Det er simpelthen bare en karton med kirsebærsov, som faktisk har overvintret fra jul. Fidusen er jo, at de kan jo holde sig helt vildt lang tid, og kirsebærsov smager jo rigtig lækkert. Selvfølgelig klassikeren til jul oven på risalamande, men ellers er den jo også et hit resten af året. Altså for eksempel sådan lidt kirsebærsovs oven på en skive vaniljeis, det er jo helt vildt lækkert. Men kirsebærsovs kan du også bruge for eksempel på de populære kager, bestonjekager eller risalamandekager, som du også finder på bloggen. Men jeg tænker da, at den her karton med kirsebærsovs, den vil jeg prøve at putte i en bolledej. Det tror jeg både kunne give en rigtig god smag, og så faktisk også en rigtig flot farve, kunne jeg forestille mig. Men prøv endelig at eksperimentere med kirsebærsovs, og så køb gerne stort ind til jul, hvor de kan fås for en femmer, fordi så har du til en masse eksperimenter i tiden, der kommer. Men hop ind på nogetjævn.dk og find opskrifter med kirsebærsovs, og tak fordi du kiggede med. Hej hej!